Ja. Pæn goddag. Goddag, folkens. Det Vi her, lider det lidt er af øjenbetændelse, så det er øjenbetændelse. derfor, vi har solbriller på. Det her, det er John. John. Det er John, og det er Hamdi. Ja. Og så, Ja. vi Vi har besluttet os for, at vi i dag skal snakke om undertøj. Ja, Lingerie. det er Lingerie. Altså, det er jo ikke fordi, at vi har fundet det helt store, men Ej, men Cecilie, hun dykker mente, lige. ja, Cecilie, hun mente, at jeg skulle tale af erfaring angående, Kvindeundertøj. ja. Ja. Så hun har gået lidt på jagt i hendes egen skuff. Jeg er ikke så begejstret for ligesom at skal sidde og sige, den her, den er flot, og den her, den er fucker grim, smid lortet ud. Skal jeg bare løfte noget af det op, og så kan du sådan lidt sige, ja, hvad du føler? så tager vi den sådan lidt. Det gør vi. Så skal vi have en smøg bagefter. Ja. Vi har jo denne her. Ja, altså, den er jo egentlig sådan meget, ikke neutral, men den er sådan meget stille og rolig, og den vil passe godt til et sæt. Den er bare, jamen den er lidt, sådan lidt over standard. Ikke sådan det frækkeste, jeg har set, men den er okay. Altså. Den er kinky nok. Er det blonderne, der gør det? Ja, eller det tror jeg. Det er lidt de der små detaljer som blonder og de ting, der ligesom... Så det her, det er hvis du vil være fræk, men ikke alt for fræk? Ja, lige præcis. Det er sådan en... Jeg lægger lidt op til det, men ikke sådan alt for meget-agtigt. Det er ikke sådan, oh my god, jeg er liderlig, men sådan lidt... Okay. Ja, det sådan mellemting-agtigt. Altså, så har vi jo den her jo. Den kan godt være lidt svær at se, fordi der er ikke sådan en bøjle i. Ja, altså den ligner meget sådan lidt en bikini-overdel-agtig. Er du alvorlig? Mm. Den er også ret fræk. Sådan. Ja, altså det er den, fordi den har det her altså sådan hudfarvet eller gennemsigtigt. Ja, det er sådan lidt gennemsigtigt, hvis I kan se det. Men altså, så, du ved, hvis man tænker sådan på form, ikke? Altså det er ikke... altså... Hvordan nej, det er altså, den ligner lidt sådan en bikini-top. Men jeg tror også bare næsten, at du skal se den på. Ja, altså det kan godt være, det kan sgu godt være. Ja. Det må vi lige se på. Men det med sådan noget bikini, eller sådan noget hygge noget. Jamen, det tror jeg sådan lidt afslappet, sådan lidt også lidt standard måske. Det... Okay. Jamen ved du hvad, så tager vi jo noget af det her jo. Den kan måske også være lidt svært at se. Så det der, hvor jeg tænker, jeg har sorte solbriller på, så jeg kan ikke rigtig... Det er jo sådan en gennemsigtig BH. Ja, altså den er jo helt klart altså en 9 ud af 10, eller hvad skal man sige. Altså ja. den... Det kan du godt lide, eller hvad? Den er god. Ja. Så gennemsigtigt er lige noget, der går i Charlottes trusser. Yes. Ja. Charlotte, vi tager lige den sidste BH her. Ja. Og det er jo egentlig bare, fordi jeg synes, den er mega sød jo. Ja, det er den også. Der er en masse blomster på, og den er sådan lidt mere... den er sådan lidt mere, hvad skal man sige, sådan lidt hyggeagtig. Bare sådan lidt afslappet. Der er ikke det vilde der. Den er fra H&M. Den siger mig sommer. Det er sådan det, jeg tænker, når jeg kigger på den sommer. Jamen, er det ikke meget sommerfræk sådan? Jo, altså den er også fræk. Den minder mig om min mormor faktisk, men jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er helt sød. Ja, men det er den også. Altså, det er jo ikke sådan lige... det er lige mormor, der fik tankerne. Og så kommer vi til lidt af mit frække, jeg ved ikke om det er nattøj eller fandme hyggetøj, jeg ved ikke. Altså, den sov du i nat, den var nu meget fræk. Ja, det... Ja, for lige at snakke videre om den der. Den sidder i hvert fald rigtig godt på Cecilie, synes jeg. Den er sådan lige, man kan lige se, you know, the ass. Og den er meget sådan den er fra Magasin, og den koster sådan 200 kroner eller sådan noget. Ja, altså det er sådan noget, det kan jeg også godt lide. Så det vil sige, at favoritterne lige nu ligger på den her? Ja. Og den gennemsigtige? Yes. Okay. Ved du hvad, vi har en mere. Den kan også godt være lidt svær at se for at tage den. Der er lige røget en G-string med. Den må I faktisk godt lige se. Jeg tror faktisk godt, at jeg er gået i den. Det er sådan noget her. Jeg ved ikke lige. Ja. Det er lige meget, den behøver ikke blive bedømt, fordi den er bare hvor den er ligesom uden for skalaen, ikke? Jamen, det er den. Altså, så har jeg jo sådan noget her. Det er jo sådan egentlig en bodystock, der sådan er gennemsigtig med lidt blonder. Den kan godt være lidt svært at se her på. Den er mega flot, faktisk. Ja. Altså, det er sådan lidt svært at bedømme det, eftersom at den ikke... hvad hedder det? Altså, jeg tror næsten, du skal tage solbrillerne af, så man bedre kan se den. Godmorgen. Jamen, det er det der...
fucking øjenbetændelse. Vi har ikke en skid øjenbetændelse. Ja. Ja. Jamen, altså. Den her, homies, I kan lige komme her og se den sådan her. Okay, måske det er lidt perverst det der øjeblik. Jeg kan ikke lige vende mit kamera om, så vi gør det lige sådan her. Jeg ved ikke, om det er nemmere at se den sådan. Ja, men altså, det er sgu lidt svært at bedømme, synes jeg. Det synes jeg. Altså, jeg kan godt forestille mig, at den vil være meget, meget fræk, men så lige at skulle lægge den på en 1-10, den er sgu sådan lidt svær, synes jeg. Men jeg skal lige høre, min sorte blonde BH. Hvad med den? Den du viste først, eller hvad? Nej, den jeg havde på her. Jeg finder den lige. Så er det måske lidt bedre at forholde sig til. Altså, det er også sådan lidt... jeg prøver ligesom på ikke at kigge på dig, når du kun er iført undertøj. Nå, den der! Jo! For helvede! Ja, men altså, den er jo bare... Altså, ja... Den er bare fræk. Den er på 9,5 ud af 10, altså. Okay. Jamen altså, jeg har garanteret også noget mere, men det er den røde, jeg har også. Ja. Et eller andet sted. Det her, det er jo simpelthen sådan en fræk blonde ting. Med sådan Ja. Det er meget kinky. Den er meget flot. Den klæder dig i hvert fald. Det billede, jeg har af dig, hvor du har den på, det er flot. Undertøj, det er en god ting. Ja, men altså for lige sådan at tage den sådan lidt... det er meget forskelligt, hvad folk tænder på af undertøj. Er du meget til det der basic med lidt frækt i? Ja, sådan meget. Det skal ikke være sådan alt for meget... Altså for eksempel, nu er det ikke fordi, jeg vil sidde og strip, men for eksempel, hvis I kan se den her. Den du har på, det er den er meget... Den er lidt kinky. Så. Ja, lige præcis. Men altså, det er også okay. Altså, jeg har det sådan lidt, at man kan, hvis man kan overraske en gang imellem med undertøj, så er det sådan det bedste. Altså, Jamen, jeg skal nok overraske dig en dag med undertøj. Ja, men det gør du lige. Altså, nu har jeg jo ligesom snart set dig iført hele dit sortiment, så det er fint nok. Altså, men du skal jo bare vide, hvad der er, jeg gemmer inde ved siden af. Eller... Vinder du ikke inde bagved? Eller hvad du siger? Nej, okay. Inde ved Kenneth. Jeg har lagt det bedste derinde. Nå, okay. Det er fordi, jeg lige er flyttet i sådan en delevenlig lejlighed, hvor jeg har en roomie, der hedder Kenneth, som har tøsebesøg lige nu. Ja, og så har hun mig. Jeg er her bare konstant. Ja. Jeg skal være her fra i dag til fucking på lørdag. Hvad er det i dag? Det er torsdag nu, jo. Jo, fordi det er over midnat. Men, ja. Det er natten til torsdag, og jeg hænger på hende til på lørdag. Ja, hold din kæft. Lørdag bad mig om at komme, dit svin. Det vil jeg ikke undvære, Charlotte. Jeg er bare vild med hende. Ja, det siger du nu, men det er du ikke, når jeg spørger dig. Ja, der er lidt konflikt her. Ja. Så kan I tænke lidt over det. Det er love life, det er ikke nemt. Nej, det er det. Men til alle jer piger, der sidder derude, som måske leger med tanken om, at I er til piger, aldrig nogensinde fald for en heteroseksuel, for det fungerer ikke. Se på, hvordan jeg har det. Yes. Sæt i gang. Farvel. Sæt i gang! Hej. Det bliver lidt akavet nu, det er derfor. Skal jeg bare sige slut? Ja, det tror jeg siger slut. Har du ikke stoppet?